Sommerens bedste snak er store læseoplevelser, Gyrt. Det må man sige ja til, og der er jo intet som en rigtig god sommersnak. Og vi starter her med Anders Kofod, Mening med livet. Når I nu skal finde en rigtig perfekt studentergave til alle dem, der render rundt med huer på lige for tiden, så er det denne her. Alle, der har læst Anders' storbog om naturen, vil vide, hvor sjovt Anders skriver. Og denne her, der gennemgår han menneskedyrets fase og sammenligner os med andre dyrerasser. Det er virkelig interessant og meget morsomt. Mange af jer har formentlig allerede læst de første to bind i Thomas Korsgaards trilogi om Tue fra Skive. Det behøver man nu ikke at have gjort for at læse denne her også. Og det er en alvorlig historie, men Thomas Korsgaard skriver som altid med stor humor. Denne her gang der er Tue kommet til København, og han har ikke rigtig noget sted at bo og hosler lidt rundt og prøver at finde ud af, hvordan han kan få det hele til at hænge sammen. Virkelig god sommerlæsning. En af Skandinaviens bedste krimiforfattere, det er Camilla Grebe. Hun har vundet Glasnøglen to gange inden for de sidste tre år for den bedste skandinaviske krimi. Alle lyver, det er femte selvstændige bind i serien med Når isen brister, Husdyret dvale og Skyggejern. Super spændende svensk krimi lige til hængekøjen. Overleverne er fortællingen om tre brødre, som sidder i, vi møder dem til at starte med, på der familiens ødegård i Sverige, hvor de sidder forslået. Den ene af dem har en urne med morens aske under armen. Og man tænker med det samme, hvad er det, der er sket her? Det er vanvittigt spændende. Det er ikke en krimi, men man læser den sådan, fordi den læser simpelthen sig selv. Det er nok, vil jeg sige, en af de bøger, man simpelthen er nødt til at have med på sommerferie, hvis man bare skal have en bog, som siger hej hej til slægt og venner, på den måde, at man bare virkelig dykker ned i den. Under 2. verdenskrig, der gik de tyske bombardementer hårdt ud over London, og det gik også ud over rigtig mange biblioteker og boghandlere i London. Men britterne forsøgte at opretholde deres læselyst under hele krigen, og gik ind og besøgte dem, selvom taget manglede de der boghandlere. Madeleine Martins roman her er en sød, feel-good roman om en ung kvinde, der flytter til London og prøver at redde sit nabolag ved at holde boghandlen åben under hele krigen. En anden historisk roman, det er Mick Vraa og Jesper Bugge Kolds Pigen fra det store hvide skib. Her kommer vi med sygeplejersken Molly ombord på skibet Jutlandia, som sætter ud fra København i 50'erne og ankommer til Koreakrigen. Det er en virkelig medrivende, spændende roman, som både fortæller om krigens rædsler, men også fortæller om sammenholdet mellem sygeplejerskerne ombord på skibet på vej mod Korea. Et lig graves op og forsvinder. Et barn bliver kidnappet, og på gerningsstederne er der efterladt nogle kinesiske skrifttegn. Det er hovedingredienserne i Sarah Engels virkelig uhyggelige thriller, Den kinesiske tvilling, som er en rigtig god sommergyser til jer, der trænger til at lige at køle ned i sommervarmen. Adam i Paradis af danske Rachel Haslund Gerrild er en farvestrålende og varm roman om den danske maler Christian Zahrtmann, som levede i starten af 1900-tallet. Han levede i en tid, hvor homoseksualitet ikke var noget, man talte om, og bestemt ikke var noget, man bekendte sig til offentligt, fordi det var simpelthen noget, man kunne blive retsforfulgt for. Det er en sindssygt spændende og virkelig, virkelig smukt skrevet roman. Den skal I virkelig lede til. Skibet for helvede er historien om den 5. maj 1945, i Klintholm Havn, hvor der driver en gammel flodpram ind i havnen, lige da de lokale har fejret frihedsbudskabet. På den her flodpram, der er stuet 345 KZ-fanger sammen, som tyskerne har overladt til deres egen skæbne. Og det her, det er bogen om, hvordan den heroiske indsats for de lokale reddede de her mennesker. Romanen her, Urværk af Anne Riel, er en lille perle, som handler om at stå ved sit livs afslutning og faktisk opdage livet på ny. Den relativt gamle Alma, som er begyndt at gå og glemme ting, bor i et lille hus for enden af en meget, meget stille vej og er ved at belæve sig på at forlade livet, men møder en lille dreng og hans hund, som får sat skub i ikke bare Alma, men også hendes minder om det liv, hun har levet. Virkelig, virkelig fin bog til en god sommer. Anne-Kristine Hermann er den første modtager af Kim Wahl-legatet, og det legat hun brugte til at forske i FN og i statsministeriet om begivenhederne lige efter 2. verdenskrig, hvor FN ville have, at man skulle give de tidligere kolonier fri i hele verden. Den danske regering havde dog nogle lidt andre planer med Grønland, og det her det er lidt en bombe under vores opfattelse af, hvordan grønlænderne er en del af det danske rige. Det blev faktisk manipuleret igennem
af den danske regering for at sikre, at Grønland ikke skulle gives fri. Virkelig stærk bog. Angst er et tema, som i de her år optager rigtig mange familier. Det har Peter Lund Madsen skrevet en bog om, som er henvendt til de familier, der kæmper med angst blandt børn og unge, men også blandt andre, som måske kender nogen, der står med problemet. Det er en bog, man bliver klog af. Det er især også en bog, der fortæller en, at lige meget, hvordan det føles, så er der håb. Anna Grue bliver kaldt Danmarks Agatha Christie. Det her, det er cozy crime, eller hyggekrimi, som vi kalder det på dansk. Det her, det er en selvstændig opfølger til Mysteriet af Genbrugsen, Døden i Kurbadet. Anne-Marie Mortensen er på et luksuriøst kurbad, da der bliver fundet et lig. Og derfra, der bliver det spændende. Og så vil jeg jo sige, ingen ordentlig sommerstak uden en god sommerklassiker. Og der er virkelig noget for enhver smag. Der er både de tykke og de tynde, og de kloge og de rørende. Der er for eksempel Donna Tartt's Stilletsen, der er Siri Hustvedt's Det jeg elskede, eller det kunne være Paul Auster's New York-trilogi. Og sommer er jo krimitid, sådan er det bare. Lone Theils, hun sender sit alter ego, Nora Sand, til England igen, fordi at der bliver begået nogle uhyggelige drab, som trækker trådet ind til den absolute magtelite i England. Det er super spændende. Lone Theils, hun bruger jo altid referencer fra rigtige historier i sine krimier, og derfor er det faktisk ret uhyggeligt at læse. Lone Theils, de er usynlige, den skal I have med i hængekøjen. Som I kan se, så er der lidt for enhver smag. God sommer og god læselyst.